Næste punkt, det er næste stop i vores topmøderejse. Vi skal næste gang til Esbjerg. Og for at fortælle os lidt om, hvor spændende det også kan blive, så har vi inviteret kulturudvalgsformanden her, Maj-Britt Andrea Andersen, som vil guide os lidt og fortælle os lidt om, hvad vi kan opleve i Esbjerg. Ja, tak for det. Fuld af indtryk og nye tanker efter et spændende topmøde her i Herning, er vi jo alle sammen fyldt af. Men det er ved at være tid til at lade det hele bundfalde sig, og lade de nye perspektiver gro og få liv hjemme i vores egne rammer. Om et år, der samles vi igen til bibliotekspolitisk topmøde, og der kan være, at verden ser helt anderledes ud, end den gør i dag. I hvert fald så er det et nyt sted, vi mødes, og som formand for Kultur- og Fritidsudvalget i Esbjerg Kommune, så er det en stor fornøjelse for mig at invitere jer alle sammen til Esbjerg. Vi glæder os til at se landets kulturpolitikere og fagfolk til spændende nye oplæg og debatter og samtaler omkring bibliotekernes udvikling og have det i fokus. Jeg vil varme op til næste års topmøde med at fortælle jer lidt om, hvad det er for en by og kommune, I kan glæde jer til at besøge. Til slut der viser jeg en lille film, som tegner et meget godt billede af noget af det, jeg siger her om lidt, som Esbjerg Kommune har at byde på. Esbjerg, det er jo Danmarks femte største by og kommune, og den rummer rigtig mange kontraster, der skaber en god dynamik og et spændende og alsidigt udvalg af muligheder for både borgerne, men også for de gæster, vi får på besøg. I kommunen der ligger 1300 år gamle Ribe, der i kraft af sin unikke historie har en særlig atmosfære, og med velbegrundet stolthed bærer sin status som Europas, eller slud af røvel, Nordens ældste by. Det var måske lige overkanten at kalde Europas ældste by. Som en spændende modpol, der har vi jo så Esbjerg, som jo faktisk er en ret ny by i forhold til Ribe. Og i år, der fejrer vi faktisk 150 års jubilæum for havnen og byen. Byen er vokset med havnen som drivkraft, og i byens DNA, der ligger der en entreprenørånd og en vilje til fremdrift, der igennem et halvt århundrede har skabt den udvikling, som der er i dag har gjort byen til Danmarks energimetropol. Med Esbjerg Kommune er det selvfølgelig langt mere offshore, er der langt mere end offshore energi og erhverv. Hos os der bor og lever nemlig 116.000 mennesker, og vi har et utroligt rigt fritids- og kulturliv i vores kommune. Vores nærmeste nabo, det er Vadehavet, og det er udnævnt til UNESCO's verdensarv. Og næsten alle steder, man kommer i vores kommune, der ligger naturen lige uden for døren. Vi har kulturinstitutioner af særdeles høj kvalitet, hvor man kan dyrke de kulturelle genrer, både som udøver og som publikum. Som nogle få eksempler, der kan jeg nævne blandt andet Syddansk Musikkonservatorium, det regionale spillested Tobakken, kunstmuseer i både Ribe og Esbjerg, det nye og prisbelønnede Vadehavscenter, og en stor og velfungerende kulturskole og særlige linjer for unge talenter, både inden for kultur og idræt. Helt centrale i Esbjerg Kommunes kulturelle landskab, der har vi selvfølgelig også bibliotekerne. Der er samlingspunkter for viden, kultur og demokrati. Hovedbiblioteket i Esbjerg har i de seneste år været igennem en omfattende forandringsproces og er blevet nytænkt og gearet til nutidens og fremtidens opgaver og aktiviteter. Ligesom vi ser det i mange andre store byer, både i Danmark og resten af verden, blandt andet her i Herning, så bliver det en del af midtbyens rum at invitere borgerne indenfor. Den nye indretning den signalerer energi, rummelighed og fleksibilitet. Og faciliteterne de kan bruges til både fordybelse, men også til fællesskab. Den store ombygning den bliver afsluttet nu her til sommer. Så til topmødet næste år
der får I selvfølgelig alle sammen mulighed for at se og opleve det nye bibliotek. Og som sagt, så vil jeg lige slutte af med at vise jer en lille film, der sætter nogle billeder på noget af det, jeg nu har fortalt jer om Esbjerg Kommune. Tak for ordet, og vi siger på gensyn i Esbjerg i 2019 til biblioteks topmøde. Tak for ordet.